All right. I can tell. Off we go. Kan sammen nu? Nu. Det er lige meget. Dramatiske døgn igen. Ja. Velkommen til. Vi skal forbi de stigende priser, inflationen, som rammer alle hårdt, men i mine øjne også for hårdt. Så det skal vi have fundet en løsning på meget hurtigt, og det har vi et bud med i dag til jer på, hvordan vi gør. Den er hulens svær, den her. Jeg har sagt det en del gange, men det er den, og det bliver den ved med at være. Og faldgrupperne er der til alle sider. Altså, det er hulens svære balance. Jeg kan bare mærke, næsten ligegyldigt hvad der møder os, så skal vi hele tiden finde tilbage til, hvad er det, der er vores opgave. Det er at løse danskernes problemer og lede det her land. Så det vi arbejder med lige nu, det er at have et pressemøde i morgen. Velkommen til pressemødet, hvor vi i dag vil præsentere yderligere hjælp. Først klimakrisen, så kom corona, så kom krigen, energikrise og nu inflation. Gør jo også, at der er nogen, der har mindre at gøre godt med. Det er, at der simpelthen er nogle mennesker, der ikke har råd til at betale deres regninger. Og den sociale ubalance er jeg jo lige så optaget af, som jeg er af den økonomiske ansvarlighed. Er du klar? Og jeg har spist den her karamel og drukket noget kaffe, så okay, så vender vi lidt på det. Jeg er simpelthen i tvivl om tekststørrelsen nu. Ja, altså det er jo en 20'er, den der. Er det ikke vildt? Jo. Altså, det står ikke klart for mig. Jeg tror godt, jeg kan holde den i morgen. Jeg tror, det er sidste gang. Men vi kan jo sagtens sætte den op til i morgen. Er det ikke sindssygt? Vi sætter en hak op til i morgen. Ja. Så kan du ikke stå noget på siderne. Fuck, man. I'm getting old. Og det er rimelig. Og du kan ikke have briller på. Nej, det synes jeg ikke. Vi har ikke tænkt os at se passivt til, mens priserne bare stiger. Huslejen bliver dyrere, og udgifterne til el og gas eksploderer. Alle mærker nu konsekvenserne af inflation. Og dem, der har mindst, I mærker det mest. Hvis ikke vi ligesom får overbevist folk om, at hvis man gør alt det, som danskerne beder om, så smadrer vi fuldstændig vores økonomi, og så kommer arbejdsløsheden til at galopere deroppe af, og vi kommer til at efterlade en regning hos de selvsamme mennesker, som bliver meget, meget større. Hvis ikke vi får dem overbevist om det, så... Men det er jo bare... Vi kommer også igennem den her krise. Og når der midt i mørket alligevel er grund til optimisme, så skyldes det vores særlige danske mentalitet. Vi gør os umage, vi stiler højt, og vi er ikke bange for at tage fat. Selvfølgelig er der forskel på, hvad det er for en krise, man er i. Og nu har jeg prøvet en del situationer efterhånden. Man ved det aldrig helt til en start. Mette Frederiksen, 3 gaslækager på 24 timer er jo ret usædvanligt. Det er jo krisernes tid, vi bor og lever i. Jeg har selvfølgelig også talt med mine polske kolleger, om der kan være en sammenhæng med det, at vi åbner Baltic Pipe i dag. Vi ønsker at være uafhængige af Putins gas, og vi ikke lader os true. Nice to see you. Yeah, we will. So we will contact you whenever we know something. Please. Yeah. Thank you. Thanks for time. Jeg synes også, at de her år virkelig har vist os, at man skal have fantasi til at forestille sig meget. Jeg vil gerne fortælle en historie om 3 mennesker. Kære Marianne, kære Henrik, kære Bertel. 3 historier om glæde og smerte, sejre og nederlag, håb og bekymringer. Tak. Sagde det ikke også? Det virker også meget rart. Jo. Der er nogen, der siger, Henrik... Jeg græd. Jeg forstår det. Men det er også en meget rørende historie om de 10.
Mette Frederiksen, tampen brænder, siger du om en valgudskrivelse i morgen. Hvad ligger du i det? Jeg tror, jeg vil nøjes med at sige tak for en god lang dag, og så ses vi garanteret alle sammen i morgen. Men bliver det så koldere, hvis vi siger valgudskrivelse efter i morgen? Ja, så kan det godt være, at du skal tænke dig lidt om igen. Jamen, jeg er jo ikke bange for at udskrive valg, fordi jeg er ikke bange for at møde danskerne, og Socialdemokratiet er ikke bange for at møde danskerne. Men det er klart, at situationen er meget, meget speciel. Det er en meget, meget særlig situation, vi er i, og jo ikke for meget at sige, at vi nu er i en reel international krise. Og der er det selvfølgelig lidt ejendommeligt, at der skal være et folketingsvalg. Omvendt så er det jo altid Folketinget, der bestemmer. Og hvis der er et flertal i Folketinget, der vil have valg, jamen så kommer der et valg. Danmark er et fantastisk land, men tiderne er svære.